Griprap Nordic 2, det er toeren, fordi det er den nye model, den her. Nu har man lavet det sådan, at vi har tre fingre her, en her og en her. Og det er selvfølgelig på mountainbike, at man kan bruge sit gear. Rigtig, rigtig varm den her. Og det er jo det her, når du har de her tre fingre ved siden af hinanden, så varmer de hinanden op, så du kan holde varmen. Så kommer du ned omkring minusgrader eller under, så er det den her, du skal gå med, eller hvis du er kuldeskadet det hele taget. Den her, den holder varmen. Der er også noget fin komfort i den, og der er også fingertouch, du kan bruge din computer. Se at få den her lagt i kog, inden det bliver alt for koldt. Vi skal jo ikke have, at du piver det ud, vel? Så jeg kan sende den til dig, eller du kan også komme til Røde Kro, og så komme ind i vores butik, og den hedder Dannebikes, det ved du godt.